Hej. Den, narcissisten viste dig, da det sluttede. Det usle menneske, de var. Det kolde og kyniske menneske, der bare gik fra den ene dag til den anden. Det er den, de er. Og altid har været. Under hele forholdet. Alt andet har været et skuespil. En maske, de har taget på. Deres sympati og deres kærlighed, de har vist dig, har kun været et skuespil. Det kan godt være lige i starten, at de så et eller andet i dig. Og det gjorde de jo selvfølgelig. Ellers så har de jo ikke hugget krogen i dig. Og lovebombet dig og sexbombet dig og fortalt alt det gode og dejlige, de var. Der har de set et eller andet i dig, de kunne bruge. Og måske har de også håbet på, at det var noget, der holdt i fremtiden på det tidspunkt. Men et eller andet har de set i dig, en eller anden status, et eller andet, de kunne løfte deres narcissistiske ego med. Om det har været økonomi, eller dit udseende, eller din livsstil, eller hvad de har set i dig, som der kunne booste deres narcissistiske ego. De er som børn, der leger, altså Viggo, der leger Mathilde, og leger far med børn med hende, og så lige pludselig så ser han Rikke, i stedet for at der har en anden farve hår, og en anden farve øjne, eller hendes far har en Jaguar, eller et eller andet, så vil han hellere lege med Rikke i stedet for. Altså, det er på det plan, det kører. Også deres helt vild lovebombing og sexbombing, altså det er jo teenagerplan, det kører. Det er ikke på modent plan, det kører. Der er ingen dybde i det. Det er overflade, det hele. Skuespil, hele vejen igennem. Og beviset er, at den måde, de har forladt dig på, at de ikke er kærlige og ikke er empatiske mennesker overhovedet. De mangler den her empati, som sagt. Der er et eller andet galt op omkring frontallapperne, der hvor empatien bor. Højst sandsynligt arvet på en eller anden måde, enten fysiologisk arvet ned fra, meget forskning peger på det fra mor af, der har været stresset, måske narcissist selv. Der sker noget der under udviklingen af hjernen allerede inde i maven, men det kan også være socialt, altså hvis man er vokset op i et narcissistisk miljø, familie, narcissistiske forældre på en eller anden måde, lærer man det miljø og ser det som verdens navle. Man lærer rigtig tidligt ikke at vise hensyn og være empatisk, fordi man oplever det selv fra forældrene af. Så man tager det til sig, det bliver naturligt. Og det er rigtig tidligt, det sker allerede i spædbarnsårene. Det gør også en skade på udviklingen af hjernen, så man ikke lærer at bruge det område, hvor empatien bor. Det lukker ned, ligesom jeg har skrevet om, da kineserne, det ved jeg ikke om I ved, men så sent som i 1800-tallet, der bandt de pigebørns fødder stramt ind, for at de ikke skulle blive større, et modefænomen i Kina. De fik klumpfødder resten af livet, altså fødderne var ødelagt, fordi de fik ikke lov til at udvikle sig. Og det samme med det område i hjernen, hvis sympatien ikke får lov til at udvikle sig. I de kirtler op i hjernen, hvor empatien bor, så dør det område. Mere eller mindre. Der er selvfølgelig narcissisme, og narcissister ligger inden for et spektrum, som det hedder. En skala. Og det kan være slemt, helt over i psykopati, og det kan være mildt. Og det er lidt et dumt ord at bruge mildt, fordi der er jo ingen narcissister, der man kan sige, der er milde. Altså, de er jo kolde og kyniske, når det kommer til deres kerne. Og den kerne havde de lige fra starten af, da I mødte hinanden. Alt andet var et skuespil. Fordi ingen empatiske og kærlige mennesker kan blive kolde og kyniske fra den ene dag til den anden. Det er umuligt. Det kan ikke lade sig gøre. Så det er den, de er. Indeni. Det er den, de er, når de forlader dig. Det er deres kerne.
De er ikke empatiske. De har aldrig været kærlige. Det er et skuespil. Kun for at hugge krogen i dig. Og især under starten der, lovebombingen og sexbombingen er der også. Så ja, de ved det kognitivt, at det er noget, der virker. Og kører det hele op på de høje nagler på den lyserøde sky, så du smelter. Og det skulle man jo ikke tro om et voksent menneske, at de kunne finde på at gøre. Man kender det fra teenageårene, men et voksen menneske, det forventer man jo ikke, og det er derfor, at det er så chokerende. Og du sidder tilbage med de her traumer, og ikke kan slippe den overdådige kærlighed, de viste dig i starten, og hvor glade de var for dig. Men nu er du brugt, og så er de videre. Ja, så de er det her usle menneske. Alt andet har bare været en facade, en maske, som narcissister er kendt for at bære. De har haft på, som du er blevet forelsket i. Det her skuespil, de stillede op, som den her fantastiske person, de præsenterede sig for dig for at være. Det var lige det. Hej hej.